Fans af drømmen swimmingpool med penge, der er helt fyldt op. Fans af drømmen slot og cool, nu vil jeg ikke stop. Fans af drømmen går spidt i skorpion, så du kan blive ung. Fans af drømmen bottler, der behandler dig, som var du kongelig. Fans af drøm er stadig ikke noget ord. Bare drøm med mig. Min fans af drøm står på ninja tæv. Min fantadrøm gør dig lidt skæv. Min fantadrøm, der siger det bang. Og min fantadrøm, ja, bussen, den er godt i gang. Pokkers, jeg sagde fantadrøm. Okay, okay, jeg har forstået det. Men vi er alle enige om, vi ikke vil sælge ud. Vil du være, Gumball? At reklamere er ikke nødvendigvis at sælge ud. Det kan gøres på en diskret og smagefuld måde. Ah, hvad? Hvem taler du med? Jeg tror, at Darwin prøver at sige, at reklamer ikke behøver at føles forceret eller falsk. Det kan gøres på en pæn og naturlig måde. Bare fordi man tager deres penge, betyder det ikke, at man er en af selskabsmagnet dukker uden egen mening. Hvad du end prøver at sige, så virker det ikke. Hvad med, at vi gør det i et andet land? Det er der ingen, der vil få at vide. Nej. Helt ærlige venner, vi er nødt til at bevare vores troværdighed. Det er det eneste, vi har tilbage. Vi har ikke andet at miste. Nå, vi mistede det hele. Men hey, i det mindste har vi været tro mod os selv, og vi er stadig familien Waterson. Hvad sker der? Jeg vil tro, det er, som folk siger. Uden penge er man intet. Ja, bogstaveligt. Hvad er der galt med din mund? Jeg ved det ikke. Hvad er der galt med hans ansigt? Hvad skal vi gøre? Faktisk tror jeg, det er værre, som så. Uden penge falder hele ens verden fra hinanden. Okay, tiden for principper er slut. Vi går hen til Glade Burger, og vi laver den reklame. Kom nu! Vi skal nå det i tid! Hvordan går vi derhen? Hvordan siger jeg det her? Lad os tage bussen! Rocky, vi er nødt til at komme ind til center, så vi kan sælge ud og tjene en masse penge. Åh, selvfølgelig ikke noget. Skynd jer, inden det er for sent. Hurtigt, Gumball! Kom nu, skriv under! Vent. Skal vi virkelig være klichéer af os selv, bare for at sælge et par burgere? Er der ikke en måde at overleve i den verden på, uden at sælge ud? Ikke alting er til salg. Nogle ting er mere værdifulde end penge. Som værdighed, frihed, kærlighed. Beklager, Larry, men du kan have alle penge i hele verden, og du har stadig ikke råd til at købe familien Waterson. Det her er, hvad de betaler. Mor, jeg fik 0-0 i matematik. Men hvorfor? Far spiste mine lektier igen. Men Anna-I sagde, der var kage i den. Far, jeg mener pi. Som i matematik, du ved, 3,1459. Okay, okay. Ved I, hvad jeg synes, vi har brug for? Nogle dage vil man tage det hele lidt med ro. Tag familien med ud, bare sig værsgo. Sæt dig ned med plads til et smil. Glade burger, gør det med stil. Endelig et sted, jeg kan kalde for hjem. Mange tak, glade burger.